Hvad seriøst, så sidder vi herinde på Eraser Crime, eller Crime Simulator, sammen med Philip. Yes, og jeg sidder sammen med Mark. Og det er det vildt. Se hvad jeg får, John. YouTuber. Vi har fået YouTube rank, mig og Mark, og vi har også en selv hver. Og i dag der spiller jeg med Shaders, og velkommen til den her video. Vi spiller på Erasercraft, og det er rimelig cool. Vi har fået YouTube, og det er bare for fedt. Andre. Her, kom. Nå, men jeg tænkte, vi starter med en rundvisning. Herover der er spawn, det var det, vi lige viste frem. Og hvis I kigger godt efter, så er brød faktisk ikke ulovligt. Og så kan man også købe Legend Rank. Der står Legend Rank kan fås nu. Og Legend Rank via MobilePay. Så I skal bare skrive til It's Your Brother, han er ejer. Og så egentlig bare. Og her der er i shoppen, der er Teamspeak IP. Den er her, det er vist noget med numse går fra arbejde, det er teknikeren herinde. Så er der en shop og Legend Rank shop og sådan noget her. Og det er rimelig fedt, og der kommer en lille Tuko lige at donere lidt til os. Nå. Men yes, Mark, skal vi komme videre herover? Der er minen. Jeg ved ikke, om den er reset. Ja, det er den. Den tømte mig og Mark lige før med en YouTube pickaxe, som man får. Og man er YouTuber. Og yes, skal vi komme videre? Og så herover der er cellerne, og vi løber lige hen til vores celler, begge to. Ja, og så jeg går lige ned her. Yes, og Mark han bor nede under mig. Og ja, der står her YT Flipseglad, og jeg bor her. Og jeg spiller med Shaders i dag, og det er rimelig fedt. Og jeg har fået en wheat farm, og det er bare smukt. Prøv lige at se. Smukt. Yes. Det her, det er egentlig bare en rundvisningsvideo. Jeg kommer lige ned til dig, Mark. Ja, jeg kan ikke lige Andy, og han er lige doneret en hel masse pickaxe. Den der YouTube pickaxe. Nå, men det var i hvert fald sådan en lille kort rundvisning, og det er ikke alle videoer, mig og Mark vi laver sammen, men de fleste, der kommer vi til at lave sammen. Og der var nogle af jer, der skrev en ny video, og I gerne vil se noget Prison, så det gør vi bare. Ja, og det kommer også her på min kanal. Og der vil være link til Marks kanal, og jeg tror, det er det samme for ham, eller ja. Men yes, vi ses i næste video, ikke Mark? Ja, vi ses.